Et sjældent dyr er blevet til en hel families store lidenskab. Hestespringer hedder den lille mus med kænguruben, og egentlig lever den kun i ørkenen. Men i Stenbjerg i Thy, der har den åbenbart fundet sig godt til rette. Ja, du er så sød. Heine Christensen har rigtig mange dyr. I dem dunke herinde, der har vi guldhamster, sibirisk dværghamster, ørkenrotter og mus. Herinde i den rum her, der har vi sydamerikansk stegegur, sæber, mus og bogske hamster. I den stald her, der har vi 95 marsvin og kaniner. Men er de i alt næsten 800 dyr, er det lige nu 6 hestespringere, der får opmærksomheden. Det er fordi, det er en speciale. Det er ikke noget, naboen har. Det er sjovt at have noget, naboen ikke har. Da Heine Christensen var 12-13 år, fik han for første gang et par hestespringere. Siden da har han været fascineret af det lille ørkendyr. Jamen det er simpelthen de lange ben. Og så er de små lange bagben og små forben, og de har hoved og de har hal. Og så er det med nogle dyr, der ikke, man ikke kan yngle med. Og så prøver man jo selvfølgelig alligevel at prøve, om man kan få det at yngle. Og så, når det egentlig lader sig gøre, så er jo alverden, der er sjov. Du er sød og blød. Resten af familien Christensen har også taget den lille springer godt til sig. De er sjove, og de er hurtige, og de har den der pæne hale. Men snart må Emil og Heine undvære ungerne. De er blandt de 600-700 dyr, som Heine Christensen vil sælge til Vildsundmarkedet. Heine Christensen er den første i Danmark, som har fået de sjældne hestespringere til at yngle.